danske nogle skærm, men så fordi, at, at den elektrostatiske tiltrækning er sværere i vand, så skifter du ud med etanol. Nå. Fordi så har de lettere ved at interagere. Hvad laver I her på Folkefestivalen? Ja, vi har to workshops, som en del af det, der hedder Biobarang, hvor vi vil, for at gøre molekylærbiologi mere tilgængeligt for offentligheden, så har vi en workshop, hvor vi vil ekstrahere DNA, ens eget DNA, og så kan man få det med hjem i sådan et fint rør. Og så vil vi vise, hvordan man kan genbruge mælk ved at lade om til yoghurt, ved simpelthen bare at få nogle bakterier i. Ja. Hvorfor er det en god idé? Jamen, vi snakker meget om madspild. Så det her det er egentlig bare en måde, hvor man sådan måske kan forlænge levetiden af ens mælk på. Ved at hvis den er god over, hvad hedder det, holdbarhedsdatoen, så putte nogle bakterier i, der kan lave dem til yoghurt, så kan du nyde din gode yoghurt. Og så spørger du ikke smidt din mælk ud. Hvem er I aktivister fra? Kommer I fra Arla, eller? Nej, vi kommer fra det, der hedder Biobarang. Det er en lidt et ny etableret stiftet, hvad hedder det, forening. Som består af en masse entusiaster inden for molekylærbiologi og bioteknologi, som vil prøve at tilgængeliggøre molekylærbiologi for den gængse borger ved simpelthen at lave det her workshop eller at danne et laboratorium, således at enhver kan komme ind og prøve at udføre de her eksperimenter. Så det er sådan vores aktivistiske del af det. At du blander etanol i og skifter det ud med Så hvad kan I som etableret system så ikke? Kan I nu snakke jer så med Arla, eller i forhold til Arla? Jamen, hvad vi kan, altså i forhold til det med etableret system, det er, at okay, de etablerede system har nok flere penge end os, og de kan lave nogle meget mere avancerede ting, men vi kan lave de simple ting. Her har vi DNA bare med altså husholdningsmidler, bare for at vise, at jamen, du kan godt lave molekylærbiologi og lave nogle sådan køkkenforsøg og naturvidenskab, uden at skulle bruge dyredom, altså bruge for mange penge på udstyr og redskaber og den slags. Og det vil jeg jo gerne prøve sådan at gøre lidt opmærksom på, men også sådan sørge for, at andre kan få interesse for molekylærbiologi. Hvad drømmer I så om at forandre? Jamen, det vi drømmer om nu her, det er, at vi kan en dag, så kan vi det der hedder demokratisere molekylærbiologien og sørge for, at det er alle mands eje, og alle kan få lov til, og ligesom at du kan programmere en computer ved bare en computer og lave dine egne programmer, så kan du gøre det samme med molekylærbiologien. Gå ud og opfinde en ny bakterie, der kan redde menneskeheden på en eller anden måde, ved at den kan rense spildevand, eller den kan lave endnu sundere yoghurt. Det skal jeg ikke kunne sige. Men ved at vi simpelthen er flere om at udvikle noget teknologi, så tror jeg på, at så vil det gå endnu hurtigere med, at man kan udvikle noget, som er brugbart. Tak skal du have. Og selvom jeg har sådan helt farvede fingre, så er meget markant. Jeg synes stadig lidt, det er en lille sky, men der er faktisk en trævel.